Det er så min hest, der lige har fået en ny slægtsten, som han er meget glad i dag. Og så er der også lige en video til min startende blog. Ja, det er jo jeg vil jo prøve til at starte med, for at se, hvordan det går. Og så vil jeg også tage nogle blog, hvor jeg er til stævne og ja, for striler, gå tur, rider. Ja, hvad I ellers synes, jeg synes, I skulle skrive om, hvad I synes, jeg skulle lave. Og ja, vil jeg præsentere ham sådan lidt. Han er 5 år, og han er unghest, så jeg har selv tilredet ham, da han var tilredet, så jeg fik ham, da han var 3. Og han er blevet blind på det ene øje. Så, og ja, han har en rigtig sød dreng, og han er trafiksikker, og han kan springe, altså vi springhest. Han er en springhest, og jeg er en springrytter, så ja. Men ja, jeg vil bare filme ham med hans nye slægtsten. Han har jo både fået nyt mad, og ja, det hele for at købe alt den, og så han lige fået lov til at prøve sådan en stor en, der er 15 kilo slægtsten i. Så, men ja, bare lidt hygge. Så håber jeg, I vil skrive, eller synes godt om, eller sådan hvad I ellers synes om, ja, videoen. Så, men starter en blog ind på YouTube, og ja, kom ind og kig, og endelig lave det. Og jeg kan også ses her lige om, når jeg lige har strilet ham, og han har fået lov til at stå lidt der, så skal jeg ud og ride ham. Så der kan jeg også tage en lille video, hvor jeg sådan sidder på mig, så en lille video derfra. Så jeg også lige kan se ham, og det bliver så en nummer 2 video sådan. Den kommer ikke med i den video her, så. Men så kan I jo bare søge, altså nu skriver jeg den video her, så kan I bare søge på det samme, og så, ja, håber I vil følge mig, og så må I sige nogle videoer, jeg skal lave med ham, eller, ja, det håber I vil gøre. Han er i hvert fald meget glad for den. Men giv den et like, og skriv nogle flere ting og noget, så ja, det er det, jeg har at sige, og det er det øje, der han vender herhen imod, han er blind på, så ja.